God dag og rigtig hjertelig velkommen til Cars & Karma her, og endnu en gang Farmers Dynasty. Vi er nu kommet til den 30. august, og vi venter sådan set stadigvæk på, at vores majs skal blive færdig med at vokse op. Vores zucchini, de er blevet færdige inde i vores lille drivhus, og vi har stadigvæk 59 pumpkins, som ligesom venter på at blive færdige herinde. Men vi fik 72 pumpkins ud af de der 11, vi havde, så jeg tænkte faktisk lige, vi løb lige en lille tur over, fordi jeg også var ved at koge noget mere mælk og noget mere, nogle flere tomater. Sådan så vi løber lige over til John, fordi der var lige noget, jeg godt lige ville undersøge, eller lige noget, vi lige skulle kigge på, inden vi ligesom gik videre, fordi nu havde vi 72 af de der zucchinier, men dem kan vi jo sådan set også koge inde i vores lille køkken. Så derfor så tænkte jeg faktisk lige, vi skulle se, hvad er prisforskellen rent faktisk på de to ting. Så vi snakker lige en tur her med John, og vi vil godt have lov til at handle en lille bit smule. Vi har vores de her. De koster altså 2 euros per styk, når at vi gerne vil sælge dem. Men hvis vi nu laver dem om til noget pumpkin soup, så tænker jeg faktisk, at vi får cirka 7 eller 8 eller sådan et eller andet for dem i stedet for. Så det tænker jeg faktisk lige, det tror jeg faktisk lige, vi vil prøve at teste. Det er lidt det samme som med det her mælk her, ikke? Altså, vi får lige dobbelt så meget for mælken, når at vi har kogt det frem for, når at vi sælger den bare i rå form. Så dem sælger vi nu her, og vi sælger også lige de der tomater, som vi også har fået kogt. Ja, der er 100, så dem sælger vi også lige. Upti. Så er vi på 132.617 euros. Jeg har været i gang med at lave en lille bit smule, social missions her undervejs. Det har været nogle transport og noget byggeværk, bare lige for lige at få bygget en lille bit smule mere på. Men det har været sådan nogle lidt halvkort dage siden, at jeg slap jer sidst, da vi var i gang med at kultivere over på vores mark derovre. Og det handler simpelthen bare om lige at få tiden til at gå en lille bit smule, indtil vi kan komme i gang med at høste de der majs. Og det må altså være lige op over, fordi at det burde ikke tage så lang tid, men altså vi laver lige lidt zucchini soup her til os selv. Det er ikke fordi vi bruger så forfærdeligt meget tid på alt muligt andet. Jeg tror jeg står op der ved 6-tiden om morgenen, og så løber jeg ned og mælker min køer, og så kigger jeg lige på, hvad for nogle missioner er der, og så tager vi dem, og det tager ikke ret lang tid ligesom at løse dem. Det der tager faktisk der længst tid, det er faktisk at stå og koge de her ting og sager. Men jeg synes sådan set, det er sådan set okay lige at bruge lidt tid på lige at stå og koge dem her en gang imellem. Fordi så får man, altså det giver lige lidt mere, altså vi får væsentligt mere for vores tomatsuppe, end vi får for tomaterne bare i rå form. Jeg har fyldt en lille smule mere op nede i vores pantry, så at Madison, hun har noget ligesom at gå og arbejde med. Men når vi nu har de her korte dage her, så er det ikke fordi, at hun når så pokkers meget sådan rundt omkring. Det er det ikke. Altså hun når ikke at komme i køkkenet og lave noget. Det er måske mere de der dage der, hvor at vi ligesom tager fra klokken 6 om morgenen til klokken 7-8 stykker om aftenen, hvor at hun ligesom når at få løst nogle opgaver i løbet af dagen. Med hensyn til, jeg sørger stadigvæk for selv at mælke min køer, men ikke lader jeg mere eller mindre ligge. Det kan godt være, at jeg har taget nogle af dem en gang imellem, men så det er simpelthen for at undgå, at de forsvinder væk, når jeg ligger og sover. Fordi hun henter æggene omkring klokken 9 om formiddagen. Så derfor så hvis at klokken den ikke er 9, før at de ligesom kommer dertil, så henter jeg dem. Og så har jeg dem i mit eget inventory, eller så lægger jeg dem ned i pantry. Men lige øjeblik, der tror jeg, vi har lige lidt over 1000 æg at gøre godt med, sådan lige umiddelbart både i pantry og i mit inventory. Så det er ikke fordi, vi mangler i hvert fald ikke æg. Det er en ting, der er helt sikkert. Det tager selvfølgelig lidt tid at stå og koge de her ting her, men det er altså ikke fordi, det tager sådan sindssygt lang tid. Når man lige får sat sådan lidt system i det og sådan nogle ting, så er der stadigvæk en del flikken rundt med musen og sådan nogle ting, og man kommer til at stå og danse en gang imellem, men altså det er stille og roligt det her. Det kan jeg sådan set godt leve med. Altså vi får, som sagt, så får vi kun lige 2 euros for en zucchini. Men når vi koger dem nu her, så tror jeg faktisk, vi får en lille bit smule mere for dem. Jeg har ikke plantet noget nyt noget over i drivhuset, for jeg har en idé om, at vi lige lader den stå. Med mindre, at når vi nu har høstet alle vores pumpkins, så sår vi lige 7 pumpkins seeds derovre.
sådan så vi ser til, hvad der sker hen over vinteren. For hvis det nu kommer lidt, hvis de nu ikke dør, og de bliver gode og alt muligt andet, så er det selvfølgelig, men hvis de bare dør og ikke rigtigt, så har vi ligesom fået bevis, at det er en dårlig idé. Det var sådan set lidt det, der var i det. Men som sagt, så går vi sådan set bare og venter på det der majs, at det ligesom kan blive færdigt, eller at det bliver den 1. september, så vi kan komme i gang med at så lidt på vores marker en gang til. Sådan så de er helt super duper top klar og alt muligt andet. Jeg har også en idé om, at jeg godt lige vil have opbygget en lille smule mere formue. Jeg har også en idé om, at hvis vi når omkring de... hvis vi når omkring 36 eller 136.000, så kan vi nemlig investere i den mark, som jeg er til at lægge dernede. Fordi så er vi 120 tilbage, og så burde vi i teorien have penge nok til ligesom at... og hvad hedder det, investere i MyTasker, når vi kommer til næste år. Men det, der også ligger i det, det er jo for ligesom at holde en konsensus, eller have et valid data-output på hensyn til for eksempel vores barley nede på mark nummer 1 og 2, så skal det jo høstes med den gamle MyTasker, for at de data, de ligesom er reelle. Og det samme med det, der er over på vores lupinmark, eller når vi nu får sået lupin, så har vi også styr på det i forhold til en manured og fertilized, og en ikke manured og fertilized, men til gengæld en winter crop. Fordi det skulle jo helst gerne, sådan som jeg har forstået det, så skulle det helst gerne give det samme i output, altså det samme udbytte af markerne, når vi lader det stå hen over vinteren, fordi så får det sådan en naturlig... der sad jeg så og lavede gåseøje med mine fingre, det kunne I så ikke se. Men så skulle det gerne få sådan en naturlig fertilizer manure level, fordi det får lov til at stå der henover, mens vi alligevel ligger i vinterhi. En af de andre ting, jeg også sørger for at gøre sådan hver evig eneste dag, det er faktisk bare sørge for lige at snakke med Madison, lige spørge hende, hvordan hun har det, om der er noget, hun mangler, og lige komme med en lille sukkersød kommentar omkring, at hun er da verdens flotteste blomster, hvis at jeg kunne få lov til at drømme, så drømte jeg om hende. Altså alle de der pick-up lines, som at vi ligesom har til hende. Bare for lige at huske så for at vedligeholde de der ting, som at der ligesom er. Vi kan jo... vi kan ikke rigtig give hende gaver og sådan nogle ting. Så jeg har en hel masse ringe og alt muligt andet til at ligge i mit... inventory, som vi ikke rigtig kan bruge til noget, fordi at hvis jeg forsøger at give det til nogle af de andre, det kan jeg ikke. Og hvis jeg kommer med pick-up lines i forhold til dem, så får jeg at vide, hey, du er giftmarker, kan du godt være så venlig at lade være med det? Så det lader vi også lige være med, eller det gør vi sådan set stadigvæk, fordi det giver nogle social points, men det er ikke fordi, det giver så mange mere, som det har gjort, og vi er jo sådan set gift og alt muligt andet. Det der med hensyn til, at hun skulle gå hen og blive gravid, det har vi heller ikke rigtig helt, så langt er vi ikke rigtig kommet endnu. Jeg ved ikke, om der er nogle knapper eller et eller andet, man skal trykke på. Jeg tror det ikke, altså sådan et spil er det jo heller ikke. Så jeg tænker, det kommer bare lige så stille og roligt, lige så snart, at det er styr på, eller lige så snart, at det sker, så tænker jeg, så sker det. Og så det, som jeg snakkede om i den update, hvor at, vi snakkede om, at nu kunne Madison blive gravid, det er sådan noget med, at hun får nogle forskellige stadier. Altså man kan se på hende, at hun bliver gravid og sådan nogle ting, især hvis det der ligesom sker, men sådan selve akten og alle de der ting, der, det er altså ikke med. Så hvis I tror, at I får lov til at se sådan noget her i Farmers Dynasty, så får I altså ikke det med. Sådan et slags spil er det ikke, der tænker jeg, det kan I sikkert finde alle mulige andre steder, hvis det er et interesse. Men derudover, så går vi jo sådan set bare og venter på, at det der majs, der det kan blive færdigt, så vi kan få prøve på at høste på det, sådan, så vi kan se, hvad suglen om majs, det er overhovedet noget ved. Jeg tænker, at det må komme, det må næsten komme i morgen, eller sådan et eller andet i den stil. Altså, jeg kan simpelthen ikke forstå, hvorfor det kommer nu, og jeg kan ikke huske, hvad der var, at vi ligesom plantede på det, så det burde være der lige om, altså det burde være lige om straks. Det burde være lige så snart, vi er færdige med at koge det her, og vi har sovet, så vi står op igen i morgen og alt muligt andet. Så det venter vi sådan set på, men nu skal vi bare lige have kogt de sidste 6 af de her zucchini nogen her, sådan så at vi kan få solgt dem, så vi kan få profit optimeret på lige præcis de her. Det er jo sådan set derfor, vi står og koger det. Det er fordi, så får vi lige, eller ja, jo, vi står her og koger det. Det er jo for ligesom at få lidt mere ud af det. Det tager selvfølgelig lidt ekstra tid og sådan nogle ting, så det er vel i teorien også det, der er benefitten ved ligesom at stå og gøre det, som at vi gør nu her. Og det er ikke verdens fedeste opgave at løse, men altså,
det er lidt trivielt, lidt ligesom at køre pløje, ikke? Men altså, når man ved, at man får noget ud af det, der er det den sidste. Og whoopsie, så havde vi ikke flere zucchinier, så har vi 72 zucchinier i inventory yet nu. Og vi havde 72, og 72 gange 2, det er 144 euros, vi ville have fået for alle dem, sådan lige umiddelbart. Så derfor så skal vi lige se til, nu har vi 72 af de her, og så tænker jeg faktisk, at vi får en lille chat mere for dem, eller det burde vi i hvert fald gøre. Ja, jeg vil gerne have lov til at handle med dig. Jeg vil godt have lov til at handle dem der. Okay, vi får altså næsten 10 for dem, ikke? 691 euros for sådan en chat der. Bum, værsgo. 133.309 euros. Vi er altså også næsten på 300.000 social points. Nu skal vi lige over finde Madison, så skal vi snakke med hende. Så skal vi lige finde ud af, hvad klokken den rent faktisk er. Hvis nu klokken den er 9, så kan det være, at vi slipper for at... Og skal det gør vi ikke helt ikke. Altså der er 24 æg herinde, og vi har 449 i vores inventory, og der er 600 et eller andet noget nede i vores pantry. Hvor er hun henne? Højklik. Ej, Madison, hvad så? Der var den. Det var så lidt. Hvad så? Kan vi sige mere til dig i dag? Ja. Altså, det er jo det, hun, vi snakker om, lige bare ved det eneste der. Det tager jo ikke ret lang tid. Og jeg har på fornemmelsen af, at man måske lige skal sørge for at nøste en lille bit smule. Og så tager vi afsted på arbejde. Bye bye. Der var så ikke rigtig så meget andet, vi kigger lige, vi har stadigvæk æg, dem løber vi lige ned i. Men hvis vi nu lige bare lige lader tiden gå, der er 11 minutter mere, så det kan vi godt gøre, mens vi lige kigger. Jeg har været ved at trimme vores græs og alle de her sjove ting her. Men vi kunne jo også bare lige tage dig her, og så trykker vi lige CV2, og så bakker vi lige herind. Så har vi lige lidt tid til, så får vi lige lidt tid til at gå. Mens at vi lige venter på det. Bakker vi lige op. Altså. Så. Ja. Og så enter. Og vi kunne lige så godt bare lige fylde den op med fill cedar. Nu den i hvert fald fylde op med barley. Og det kunne godt være, at vi lige skulle overveje at få investeret os i nogle flere barley frø. Lige umiddelbart. Sådan der. Det er også lidt derfor, at vi godt vil have lidt på vores konto. Jeg tænker, vi løber lige, hvor den er henne. Den er lige hernede. Det tager ikke så lang tid at løbe, sådan set. Fordi det der var, det er jo, at vi skal have sået den her mark her med barley, og den her mark derovre med barley. Men de er jo så ikke fertilized og manured, der de er 0 og 0. Og det er alle mine marker, og det er sådan set for lige at vi kunne teste der med at med vintercropsene ting, og nu løber vi lige og holder højre musetaste ind. Det kunne være, der var nogle jordbær eller nogle svampe eller et eller andet, vi lige kunne hamstre, mens vi bare alligevel var ude at løbe. Der var ikke nogen. Vi løber lige derned. Så kan vi også lige tage lidt naturudkig og sådan nogle ting. Så er der nogen herovre af? Det er ikke fordi, vi sådan mangler noget nede i vores pantry. Det er sådan rimelig godt stokket op med alt muligt. Altså der vi har både jordbær og svampe og fisk og tomater og zucchini og pumpkins og mælk. Og nogle af de der dåseting har vi sådan set også derinde. Så det er ikke fordi, vi sådan går og mangler noget i vores pantry. Sådan. Altså det er sådan rimelig godt fyldt op. Jo, her vi kunne komme ind, og så skal vi bare lige finde indgangen, den er herhenne. Så tager vi lige ind her, upti, og så trykker vi enter, og vi vil godt købe lidt mere barley. Dem køber vi lige en chat af. Og vi vil sådan set også godt have nogle nye, flere canolaer, nu vi er i gang. Kanolerne koster de der, ikke så toilet det der, med at finde en afgrøde, som der sådan er rimelig okay. Dem siger vi bare køb til, bare.
så er det den der knap, fordi så kan vi nemlig have ind under farm statistikkerne se, hvor meget har vi indtaget af de forskellige ting, så ikke. Vi har en lille bitte smule. Vi har en lille bitte smule, vi har, men det er ikke ret meget. Det er så lidt, så det næsten ikke rigtig kan betale sig. Og nu er alle æggene samlet sammen, fordi klokken den er blevet 9.17. Så det hele det er blevet samlet op nu her, så det er jo bare altid. Så siger vi lige map, og så siger vi jump. Kan vi finde den? Den var der. Men vi lige bakker vi lige lidt ind igen. Enter, og fill seater. Ja, der kunne nemlig være noget mere i den. Så nu er den her i hvert fald klar til, at vi kan komme i gang med at så her lige om straks. Så den kan vi lige skubbe, den kan vi lige have hen til, så er den i hvert fald klar til i morgen. Sådan, ud med os. Og så er vi jo sådan set færdige med dagens stunt. Eller dagens opgaver. Nu er der ikke så meget andet. Vi har kogt vores mælk, vi har kogt vores zucchini. Og det er sådan set lidt det, jeg har brugt min tid på her indtil jeg så lige lave et par enkelte missioner, og så siger vi sleep. Klokken den er 9 om formiddagen, altså det er jo fantastisk næsten at kan sove i 24 timer. Og så vågner vi op, og så får vi at vide, at vi er en lille bit smule sultne. Super. Så vi tager lige, vi skal have 4 æg, sådan, så er vi helt op på duberne igen, og så skal vi herover. Herover, løbe, åbne. Og herind, og så skal vi i gang med det. Jeg synes stadigvæk, det her, det er super fedt, at man ligesom kan, altså, vi ligesom sidder ned og malker vores køer nu her. Altså, jeg har jo længe snakket om, at vi faktisk mangler en eller anden form for, altså, der burde være en malkemaskine, sådan så, at det var det, der skete, ikke? Eller det var det, man satte på, men det, altså, fordi, ellers så var det jo ligesom det, man sidder og malker dem her i hånden. Det ser bare ikke helt ud, som om det ser ud, som om vi lige trækker lidt det forkert sted, men det kan være, det er bare mig. Med Jon burde vi jo have vores hænder en lille smule længere nede, kan jeg se, og jeg kan slet faktisk ikke lagt mærke til, er der en spand? Og det ser ud som om, der også er en spand. Mælke. Sådan der. Og hvis at vi kan høste vores majs, jamen så går vi simpelthen bare i gang med at så vores barley, sådan så at det i hvert fald er overstået, og så må vi i gang med, og så må vi finde ud af, hvad klokken den så bliver, om vi så skal i gang med at så canola lige om lidt også. Altså fordi alle markerne er jo sådan set klar pirat til bare at gå i gang med at blive sået på. Det har jo fikset undervejs, mens vi har gået og ventet på alle de der. Jeg vil sige, at den her periode her, den har ikke været helt så, den er ikke helt så stressende. Vi har også alle vores pumpkins klar dernede. Det var sådan set fint nok. Og majsene, de vokser stadigvæk. Og nu er det den 31. august. Nå, vi skal lige over og hente vores pumpkins over. Vi så altså ikke noget nyt noget inde i vores, inde i vores drivhus. Vi henter lige vores pumpkins herinde. Sådan der. Vi får os en ordentlig stak pumpkins her. Som sagt, så tester vi det lige, men vi venter lige en kort periode med, inden at vi så nogen. Vi venter til, vi kommer cirka midtvejs ind i september, inden at vi planter nogen, for at finde ud af, fordi så er vi nemlig sikre på, at de ikke når at vokse op, inden at det bliver vinter. Altså, det lyder så fjollet at sige, så når de ikke at vokse, før det bliver vinter. Nej, men så det er jo lige så meget for at teste ad, om de vokser hen over vinterperioden, selvom at vi ikke rigtig er til stede. Sådan der. Så er der ingenting tilbage inde i vores drivhus. Så kan vi godt hoppe ud, og man kan se, vandfidusen der, den lader vi så bare være med. Det koster en lille smule, når man trykker på den, men det er altså ikke sindssygt meget. 226 pumpkins fik vi ud af det. Det var heller ikke så ringe endda. Det kan være, vi lige skulle løbe en tur over til John, inden at vi ligesom gør noget andet. Men Aløjsom er det sådan. Husk din æg, ikke os? Vi skal også have kogt det der mælk der. Så det er fint nok. Vi løber lige over til John. Og så ser vi lige, hvad vi lige får for et enkelt pumpkin. Og så ser vi lige til ad, om ikke godt det kan betale sig måske at koge nogle af alle de der pumpkins ting der. Jeg mener ikke, at hvad skal man sige? Jeg mener ikke, altså fordi her der får vi 4,
Og for en pumpkin, der får, den koster 12, så vi får nok cirka 8 et eller andet noget for dem, så vidt jeg husker. Men det kan vi eventuelt lige finde ud af. Fordi der var, vi snakkede jo en lille smule om, om det kunne betale sig ligesom at købe de der zucchinier hjem, og så begynde at koge på dem en gang til. Det kunne det måske godt, men nu er prisen på dem, når de er over ved ham, så er de jo på, så er de jo noget højere end det vi eventuelt, så det er kun sådan lige umiddelbart en fordobling af det. Men 4,16 for dem, halløjsom er det sådan, jeg løber lige i køkkenet. Jeg tænker ikke, at vi koger dem alle sammen. Vi koger, starter lige med at koge vores mælk her. Nej, det gør vi ikke. Vi koger vores pumpkins. Vi koger lige en 10 stykker eller sådan et eller andet, fordi jeg tænker ikke, at vi koger alle 206 og 200 et eller andet mega mange. Det tror jeg ikke, vi får brug for i den her video her. Det vil være sådan noget, vi så eventuelt gør efterfølgende. Sådan så, eller, mens at jeg alligevel går og venter, sådan noget, jeg laver off-camera, hvor I ikke skal sidde og se på det her, fordi det er vel heller ikke verdens mest interessante del af en video at sidde og se på en, der står og koger noget mad. Tænker jeg ikke. Der er 21 år. Kom igen, så. Ja, det er stadigvæk 1 til 1, så det er sådan set også fint nok. Det var mere, hvis det var 2 til 1. Det ville også være rigtig. Det ville, så ville det i hvert fald træls. Så er det en dårlig forretning lige pludselig, tror jeg. 7. Og så burde vi være på 10 nu her. Yes. Så løber vi lige over til John igen. Løbe. Au. For dem, ikke? Så det bliver lige 84, og hvis vi så tager 10 af de her i stedet for. Så er det 41,60. Så det kan altså godt betale sig lige, og det er altså i hvert fald lidt, næsten lidt en fordobling af dem, ikke? Altså, det er dut. Sådan. 4,14 for 1 og 8,40 for en dose. Så det er jo sådan lige lidt over en fordobling af dem. Sådan, så får vi 4 euros og 0,04 euros mere per dose, vi ligesom koger. Så det er jo ikke så ringe endda. Jeg skal have kogt resten, men det bliver jo ikke lige nu. Vi skal over her i gang med at have sået vores marker. Det kan vi lige så godt nu, vi er i gang med det. Nu er den her helt fyldt op. Vi skal have ved. Vi starter med at skifte. Vi skal have sænket den der. Vi skal ikke tænde den, eller hvad? Ja, det var ikke nødvendigt at tænde den. Det troede jeg faktisk, det var. Og så skal vi selvfølgelig ramme 100% på den, ikke? Så vi skal have sået de her to marker her. Vi kan lige så godt få dem sået nu her, fordi de når ikke at vokse op. Og det kan godt være, det er den 31. august, men altså, bum. Det skal nok gå hen og blive godt. Og det vi selvfølgelig skal teste på den her mark her, når vi nu ikke har fertilizeren, det er det der med om, fordi der er sådan en lille tekst, når man loader spillet op, så står der, at hvis man så, hvis man så, og jeg tror faktisk, der står, at det skal være hvide og canola. Men nu prøver vi lige med bare lige at se ad, om det ikke også er det samme. Fordi det tror jeg altså, det er. Jeg kunne ikke forestille mig andet i hvert fald.
godt blive lidt skæv den her. Sådan. Og det der er jo ved, at vi venter helt her hen til slut august, start september, det er jo, at det er fordi, at det tager afgrøderne 2 måneder at vokse op. Så derfor så kan vi godt gøre det nu her, fordi at den skifter jo den 31. september til, eller der, det er jo ligesom der, hvor vi ligesom går i hi, og så kommer vi til år 3 lige om straks, når vi så vågner op, der er den 31. Tricket er jo så selvfølgelig, at man ikke sover 7 dage, og det har vi jo stort set kun gjort den ene gang, hvor vi ligesom testede ad, om det kunne betale sig, for at finde ud af, om tingene det er akkumuleret op, og det gør det jo så ikke. Så derfor så lader vi være med at gøre det, det er derfor, vi kun sover 1 dag ad gangen. Det gør selvfølgelig, at spillet bliver noget længere, når man kun sover 1 dag ad gangen, men det er også bare, altså det er jo penge lige ud af vinduet, hvis man ikke gør det. Nu er vi godt nok kommet til sådan et sted i spillet nu her, hvor at det med, om man sover 7 dage eller 1 dag, det måske ikke helt gør så meget, men alligevel, så venter vi lige en lille smule med det alligevel. Ups, og så skal vi have dig proppet ned, sådan, og så ræser vi ellers bare derudad. Og er vi på 34%, tjek. Der, det er jo stille og roligt der. Det går faktisk rigtig, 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 rigtig fint der. Det er ikke de helt store problemstillinger, der ligger lige i det her. Det kan vi vist godt, lige sådan lige umiddelbart klare. Sådan, op med dig. Åh, det var lidt for hurtigt meget vendebakke her. Sådan der, vende. Ned med dig, og så kører vi en gang til. Man kunne nok godt køre på en anden måde, men ja, det går sådan set fint nok. Så, ja, det tager heller ikke så lang tid på de her mindre marker, hvis man kan sige det sådan. Altså, det er jo ikke de største marker, vi har også lige heroppe i nærheden af hovedfarmen. Og det giver stadigvæk, det er måske også lidt fjollet at køre og gøre det på de her, altså det her med veden på de her marker her. Eller bare lige på de her marker her, fordi at der er langt ned til selve møllen. Og det er også derfor, jeg er begyndt at kigge på det med at få oprettet en secondary farm. Men jeg tror måske, det med secondary farm, det bliver mest af alt et år 3-projekt, hvor vi ligesom skal se, om ikke vi kan komme op på Dine Achievements for at have 10 marker, eller ja, eje 10 marker. Så det tænker jeg faktisk, at det bliver et af målene for år 3, og et af målene for år 3 bliver selvfølgelig også, at vi får investeret os i en ny mejetærsker. Og jeg tænker, at det med at få fat på en ny mejetærsker, det bliver ikke noget problem fremadrettet. Vi har i hvert fald kontanter nok til den nu her, og derudover så skal vi selvfølgelig også have testet den nye fertilizer. Vi skal have testet den nye, manurevogn, sygkammeren og... Nu kan jeg ikke huske, hvad det er, at fertilizer-maskinen, den hedder, det er den røde. Åh, det var ikke godt, det der. Sådan, ikke alt for mange helligdage, vel? Guys on Karma, det dur ikke. Men vintersæden er i hvert fald ved at blive proppet i jorden nu her, og det tænker jeg, det bliver vi glade for. Altså, indtil videre, så... Og det er bare lige, vi sår. Det giver jo rimelig godt. Så satser vi selvfølgelig på, at det ikke falder til fuldstændig minimale indtægt her hen over vinteren. Jeg har jo ikke nogen idé om, hvordan de der økonomiske ting, der de ligesom opererer her i spillet. Der er ikke sådan nogen entydige... de holder jo den samme pris hele sæsonen igennem. Så det er ret nemt at arbejde med. Det er ikke sådan, at når man kommer og har solgt x antal 1000 liter barley eller canola eller nogle af de andre ting, så er at de så ligesom vælger at falde i pris, fordi nu er markedet ligesom blevet mættet. Sådan spiller klaveret ikke i Farmers Dynasty. Det kan man selvfølgelig diskutere, om det er en god eller en dårlig ting.
Jeg tænker måske, at det kunne være lidt fint, at der var lidt mere spil i selve, det med hensyn til, hvor meget der ligesom bliver solgt fra min side af, ikke? Altså, jeg er vel den eneste, der ligesom har en indflydelse på selve spillet og på priserne og sådan nogle ting og sager, ikke? Så derfor så kunne det være lidt fint, at det også gav et afsæt i, hvordan og hvorledes økonomien i spillet den er. Der er ingen, altså der er jo ikke nogen former for restriktioner eller noget som helst i spillet, som gør, at den ikke kan og sådan nogle ting og sager. Hvordan ser det ud nu? Vi er på 83%. En af de andre ting, jeg måske også kunne savne en lille smule, det vil være et kort, der ligesom viser, hvor det er henad, der måske eventuelt er et slip eller et mis eller sådan et eller andet. Lidt af det, der også er i Farming Simulator, men på den anden side, så er det også fint nok, at man ikke kan se alt, hvad der er på selve kortet, eller hvad der er på selve markerne og sådan nogle ting især, men derfor så kunne det være rart nok lige at vide, hvordan og hvorledes det så til med markerne, hvor det er henad i de der små helligdage, man eventuelt har fået lavet, for jeg kan se, der er en lige der, og dem skal vi selvfølgelig lige have dykket af, hvis at vi ikke når 100% nu her. 91, store 90, ja. Det der, det var alligevel en stor en, så den tager vi lige med det samme, nu vi er i gang med det. Sådan der. 94, ja. Og jeg ved, hvor de er hen af de små pletter, som at vi har misset. Der var en. Nå, det bliver 99,53, det skal vi lige have noteret ned i vores lille lommebog her. Eller jeg har, ja, jeg har rent faktisk en lommebog. Hvad sagde vi? Det er den, der er på 79. Så den er på 99,53%. Vores, hvad skal man sige, efterårs, den var på 99,18. Så det er ikke fordi, at det er sådan helt vildt meget mere. Og så skal vi have fat i den anden herovre. Så har vi fået sået alle vores, så har vi fået sået vores barley. Og så tænker jeg faktisk, at det er ved at være, så er det okay. Så skal venter vi til næste dag. Eller så går vi op og sover. Og så, men mens jeg gør det her, så kan jeg lige så stille og roligt sidde og lave. Jeg troede, vi skulle i gang med at høste majs. Det skulle vi så ikke. Vi kom i gang med at høste. Vi kom i gang med at få sået vores vores vintersæd her i stedet for. Og det håber jeg
Som sagt, så håber jeg selvfølgelig, at I godt, rigtig godt kunne lide det afsnit, og I kan jo vise det super, super, super nemt ved at smide videoen her et like. Hvis I er sprit nye her på min kanal, så rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I har nyt afsnittet her så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap, hvorpå der står abonner. Så er I nemlig sikre på, at I også får de næste opdateringer her fra min side af. Vi nærmer os med hastige skridt år nummer 3. Det her, det er video nummer 57 eller sådan noget, så der er masser at tage fat på. Så hvis I ikke har fået trykket på abonner-knappen endnu, så synes jeg da... Så synes jeg, I skulle gøre det, fordi så kan I lidt nemmere finde alle de der alle de andre videoer. Hvis I har nogle kommentarer, så må I selvfølgelig rigtig, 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 rigtig gerne lægge dem lige her nedenunder, fordi så kan jeg nemlig læse det. Og hvis I har nogle spørgsmål til Farmers Dynasty, så er I selvfølgelig rigtig hjertelig velkommen til at stille dem. Eller så vil jeg sige, så rigtig mange af svarene tænker jeg, at I vil kunne finde i mange af de andre af mine videoer, for der er som sagt 57 indtil videre, I bare kan... hoppe over. Nogle af dem har jo været sådan noget med, hvordan og hvorledes gør vi tingene? Og nu er vi kommet dertil, nu har vi gjort, hvordan gør vi tingene? Nu er vi kommet dertil, hvad kan bedst betale sig at gøre? Agtige videoerne. Så derfor så er der jo masser at tage sig til. Jeg får sået den her færdig. Jeg lægger mig til at sove lige om lidt igen. Det kan være, at jeg lige koger det der noget af de der, eller koger lige de der mælk der, sådan, så de er kogt, som ikke står på et eller andet tidspunkt, skal koge 200 liter mælk. Og så ses vi igen i morgen, forhåbentlig til en omgang majshøst. Hvis der ikke er majs, jamen, så fortsætter vi bare med at få sået vores ting. Vi skal have sået lupin, og vi skal have sået noget mere canola. Indtil næste gang kan I have en rigtig, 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 rigtig god dag. Mit navn, det er Kasim Karma. Vi ses til meget mere Farmers Dynasty.